Hej så alle sammen og velkommen til den her video. Ja, i dag spiller vi bedre Minecraft eller Better Minecraft. Og ja, jeg har fået en gamerstol. Ja, så der lige har taget en times tid at lave, fordi jeg ikke kunne finde ud af det. Men der kommer snart en ny serie, hvor jeg filmer alt det der. Den skal hedde Mit drømme setup episode 1 og dit og dat. Og alt det. Men nu har jeg lige prøvet at spille lidt af det, så jeg lige kunne gøre mig klar. Men nu laver jeg en ny server, eller survival. Ja, lad os tage normal bonus chest, for så vi er sikre. Og så tager vi den sådan her. Men den er faktisk god. Der er også message. Sådan der. Nå, så venter vi bare. Men ja. Så er vi bedre Minecraft. Og hvor er den chest? Hvorfor er den chest altid langt væk fra en? Nå, så hugger vi bare noget træ. Men jeg tænker, i den her episode hugger vi bare noget træ, og så går vi ned og miner. Men det er også lidt svært at finde diamanter i den her. Nej, jeg tænker på, først miner vi efter noget sten, så slagter vi nogle køer. Og nu skal vi gøre det her, så vi har noget mad og lygte og torch og et regnbuetræ. Sådan der. Og det her dimension, så i stedet for end og never, altså oververden, som vi er på, der er også bosser her. Så ja, det bliver spændende. Ja, lad os gøre det. Og så det. Der. Lad mig lige se, kan man det? Sørens. Og jeg skal nok love, den her serie er noget, jeg bliver færdig med. Jeg ved ikke, hvor mange episoder der bliver. 100 episoder. 20.000 episoder. Det er sådan noget. Jeg laver bare det her, så vi kan hygge os og tale sammen. Så. Og I ved godt, hvad kanalen hedder. Oliver Plays.
Jeg spiller alle mulige spil. I skal bare skrive det i kommentarerne, og så skal jeg nok spille det, hvis jeg har spillet. Jeg vil gerne prøve at spille Ark, men jeg er ikke så god til Ark igen. Og det er mærkeligt, fordi som lille så jeg Ark. Sådan der. Så går vi lige op. Det er faktisk en god nok mening at starte med. Der er allerede en ko. Der. Og jeg vil ikke edite noget ud eller sådan noget, fordi jeg synes bare, det er spændende at tale sammen. Fordi der kommer helt sikkert at komme noget spændende. Tror jeg. Det var 2 bøffer. Der er herovre. Så lige her. Så hvor skal jeg hen? Så hvis jeg gør det her. Ja. Måske er der mad i hytten. Jeg tænker mest på mad nu, så vi ikke sulter. Mit yndlingsbrød. Og iron. For nu af, så holder jeg den der. Æbler, de er gode nok. Masser af emeralder. Det dumme er, der er ikke mange byer i den her modpack, så det bliver lidt svært. Kul, ja. Vand. Ikke noget andet. Nej, der er også sushi i den her. Men det bliver ikke kun en spillekanal. Jeg laver også sådan noget slags vlog, eller det jeg lige sagde nu her. Her før. De der mit drømme setup. Der er en YouTuber, der har lavet det, men det kan altid være spændende. Wow. Virkelig. Men jeg kan altid bruge fakler. Jeg er ondt af mig selv. Men jeg har ikke... Der går nogen tid, før jeg sætter noget LED-lys op og alt det der. Sorry to say. Og jeg vil også sige, stolen er købt i fra Amazon. Jeg har selv købt den. Og det bliver bordet også, når det er. Jeg skal nok vise jer det hele, når det er. Jeg har sat bordet op og alt det der.
der går lige nogle dage, før jeg sætter det op. Og så vil jeg også sige, hvis I vil have noget bedre og alt det jeg spiller, eller sætter bedre, eller sådan noget, eller bare bedre videoer, så like og subscribe, og så lover jeg jer, der sker noget. Jeg er lidt ligeglad med likesene, men det vil stadig være fedt, hvis I gjorde det. Og subscriberne er jeg også ligeglad med, men det er også så I får besked, hvornår der kommer nye videoer. Woohoo! Ja, så lad os bare være hernede. Jeg vil bare gerne have noget iron. Ja, jeg dræbte en zombie. Okay, lad os bare dræbe dem. De 3 zombier døde. Lad os lige lave en furnace. Nå nej, hvorfor gjorde jeg det? Jeg kunne bare gøre det her. Sådan der. Ja, det er det. Jeg ikke behøver. Noget med jern. Men jeg håber, at den her serie bliver et stort hit. Og alt det her. Nej, kanalen. Den her playlist eller sådan noget. Episoderne bliver gode. Hit og alt det der. Fordi så ved jeg, at der er noget, jeg kan for
at få jer til at hygge jer, eller at det ser spændende ud, og alt det. Og så, hey! Og så vil jeg sige, hey alle zombier, creeper og skeletons. Tak for at findes. Selvom I var skide. I var meget irriterende. What? Tre diamanter. Det er faktisk godt. Jeg tror, det er første gang, jeg har fundet diamanter i det her mod. For en sjov måde. Det er ikke koldt derude, men jeg fryser stadig. Eller er det godt? Jeg ved det ikke. Jeg har bygget en stol halvdelen af dagen. Oh! En mineshaft. Ja, det her ser noget ud. Golden apple. Ja, der går jeg ikke ned. Nej, det gider jeg ikke. Det er kedeligt det her. Jeg tror, jeg går op på land igen. Hvis jeg kan finde en udvej. Her. Oh. Virkelig. Virkelig. Kun det her. Og så også kul. Det kan man altid bruge. Nej, ikke det med. Ikke det med. Jeg lover mig selv. Jeg tager ikke Emmerfest eller hvad end det hedder. Fordi hvis I godt kan lide dem, så vil jeg bare sige, for at gøre ondt eller sådan noget. Jeg synes det er den værste ting der kommer i Minecraft. De siger kun lyde. Okay.
Nej. Jeg vil gerne vide. Er det en ny ting? Har man altid ikke 2 skade? Equiper? Hvad er for vildt? Men der var en spawn her. Ja. Au. Oh, hell no. Hell no. Jeg vil bare gerne op. Okay, så lad os komme op her. Jern kan man altid bruge. Eller, ja, jern. Nå, der er en vej ude her. Nej. Endelig. Sorry, undskyld, jeg er i tale, jeg var bare koncentreret. Ja, så slutter vi videoen på dig, BNK. Og så tænker jeg bare, så ses vi i næste video. Men jeg vil være glad, hvis I liker og subscriber. Så kom nu. Ses.